Niveau D, kapitel 12, markedsanalyse. Hvad er en markedsanalyse? En markedsanalyse, det er en systematisk søgning efter svar på noget, som man har brug for at få svar på ude i sin virksomhed. Det kan være, hvad kunderne synes om ens indretning, ens kundeservice, parkeringsforhold, sortiment osv. Så det er søgning efter viden, som hvad kunderne synes om os. Det er også muligt at bruge markedsanalyse til at kontrollere eller undersøge, om markedet har lyst til at tage imod det her nye produkt, vi overvejer, vi skal lancere. Det er noget, man bruger markedsanalyserne til. Hvordan laver man en markedsanalyse? Det skal vi arbejde med her ved hjælp af de her tre, nemlig valg af informationskilder, udvælgelse af respondenter og valg af interviewmetoden. Og hvorfor bruger man markedsanalysen? Jamen det er jo fordi, de er ret præcise til at give os et svar omkring, hvad kunderne synes. Det kan godt være, at jeg går og tror, jeg er god nok. Men hvis kunderne ikke synes det, så hjælper det jo ikke noget. Så bliver de væk, så kommer de ikke i min butik. Så det giver mig et overblik, så jeg kan træffe de rigtige beslutninger. Vi skal gennemgå de her ting. Jeg har lige forklaret omkring, hvorfor vi gennemfører virksomhedens markedsanalyse. Så sådan noget omkring, hvordan vi forbereder den, hvilke informationskilder, udvælgelse af respondenter, interviewmetoder, spørgsmåltyper og hvilken rækkefølge man skal stille spørgsmål i. Det er de ting, vi skal gennemgå i det her kapitel. Den første del, informationskilder. Der findes to slags. Interne data og eksterne data. Og under eksterne findes der sekundære og primære data. Dem gennemgår vi nu. Interne data, det er sådan nogle informationer, vi har tilgængelige inde i vores virksomhed. Og det kan for eksempel være tal fra regnskabsafdelingen, salgsstatistikker, omsætningsstatistikker, altså hvor hurtigt omsætter vi vores varer, hvilke varer tjener vi mest på. Sådan nogle ting, de er interne data. Dem behøver jeg ikke ud og søge hos kunderne, for det ved kunderne ikke. Det ved vi allerede inde i butikken. Vores marketingsafdeling kan også på forhånd have lavet nogle trendanalyser, eller have købt sig til nogle analyser, vi kan kigge på. Og de ligger også derinde, så jeg kan hente dem og bede om at få dem. Og det samme i salgsafdelingen, der ligger der kundeoplysninger og salgstal. Med de nye loyalitetskort, som man scanner ind hver gang man handler et eller andet sted, får kunderne endnu mere information om os som forbrugere. Fordi hver gang jeg er ude at handle, og jeg bruger mit kort i Coop, altså en af bruserne, så registrerer jeg, hvad tid på dagen jeg har handlet, hvad jeg har handlet for, hvilke produkter jeg har handlet, hvad tid på ugen jeg har handlet. De ting kan de jo bruge til at målrette deres markedsføring mod mig, og se, hvad det er for nogle produkter, jeg bruger mest hos dem. De eksterne data, det er informationer, der findes i omverdenen, og som enten vi som virksomhed er nødt til at indsamle, eller købe, eller finde via gratis statistikbanken, og sådan steder, hvor man kan finde gratis viden. Primære data, det er den, vi egentlig skal arbejde meget med nu, fordi primære data, det er den, virksomheden bruger, når den har brug for at få svar på et eller andet konkret fra kundernes side, eller fra et panel om, hvad de synes om et nyt produkt eller lignende. Men primære data, det er det, vi arbejder med, når vi laver markedsanalyser for vores virksomhed. De sekundære data, det er informationer, der allerede findes i omverdenen, og som er indsamlet til et andet formål, men som jeg måske kan bruge i min markedsanalyse, når jeg har brug for at lave en analyse. Og man kan finde forskellige data ved analysebyråerne, AC Nielsen, Billstrup, Gallup. Gallup har blandt andet lavet en masse data omkring målgrupper, som man kan gå ind og finde. Danmarks Statistik arbejder med det. Der findes statistiske bøger, årbøger og 10-årsoversigter. Og så er der internettet. Og husk, at Wikipedia, det er ikke sandheden. Wikipedia er lavet af almindelige mennesker, som tilføjer data til noget eller information til noget, og dermed kan det være usikker viden, der er derinde. Her er et eksempel på, hvordan man har brugt eksternt allerede indsamlede data, altså sekundære data. Det er omkring folks brug af smartphone eller mobil i 2012, så har man taget 16-19-årige og 60-74-årige og spurgt dem om, hvad bruger du internettet, eller din smartphone til,
Og så kigger man på og siger, okay, hvor er det, jeg skal henvende mig, hvis jeg gerne vil ramme den ene eller den anden målgruppe, eller hvem skal jeg henvende mig mest til i forhold til for eksempel at spille eller downloade musik. Det er det klart de unge, der benytter sig af sådan en tjeneste. Så det her, det er det, der hedder sekundære data. Noget, som allerede er hentet af Danmarks Statistik. Søgemuligheder på internettet er der mange af, men nogle af de største, det er jo Google, Messenger, Yahoo og Live Search. Igen steder, hvor du kan finde viden, du har brug for, og søge eventuelt specialviden. Når man så skal finde respondenter de ligner svarpersoner, så skal man prøve at sige, jamen, hvem er det, jeg skal spørge? Hvis jeg skal spørge nogle kunder, som handler i min forretning, hvad de synes om min kundeservice, min butiksindretning og mine priser, så er mit univers de kunder, der handler i min forretning. Hvis jeg derimod synes, at jeg kan ikke forstå, at kunderne ikke kommer ind i min forretning, så kan det være, at jeg skal spørge både eksisterende kunder, men også dem, der bare bor i byen, hvor jeg har min forretning. Så jeg har et univers, som består af alle i byen, som, hvis jeg har en dametøjsforretning, handler i en dametøjsforretning, som har økonomi til at handle i en dametøjsforretning, og som også, kan man sige, ligger i målgruppen. Det er klart, at en dame på 75 nødvendigvis ikke er min primære målgruppe til den her markedsanalyse, hvis jeg sælger unge pigetøj i alderen 16-25 år. Så universet afgøres af, hvem er min målgruppe, og hvad er det, jeg har brug for at spørge om det er eksisterende kunder, eller om det er alle inden for målgruppen. Men da man jo ikke kan spørge 1000 mennesker i en markedsanalyse for en lille butik, vil man typisk tage det, der hedder en stikprøve. Og en stikprøve, det er en udvælgelse af nogle respondenter, som så kan svare på min spørgeskema. Her er der vist et medlemskort fra en fitnessklub, der viser, at i alderen 16-18 år er der 50 medlemmer, alderen 19-21 også 50, 22-24 60 og 25-27 år 40. Det betyder, at der er 200 medlemmer. Jeg har ikke lyst til at spørge alle 200 medlemmer, men jeg vil gerne sikre, at jeg spørger i det, der hedder et repræsentativt udsnit af mine medlemmer. Og det viser jeg lige en beregning på her. Hvis jeg kigger på, hvor mange procent udgør den enkelte aldersgruppe af mine medlemmer, så udgør de 16-18-årige 25%. Det gør de 19-21-årige også. Og det gør de 60, altså der er 60 i alderen 22-24, de udgør 30%. Og så er der kun 20% i alderen 25-27 år. Og det betyder, at hvis jeg vil spørge 10% af min medlemsgruppe, så skal jeg finde ud af, hvor meget er 10% af 50, sådan at jeg får spurgt et repræsentativt udsnit af mine medlemmer. Det betyder jo, at hvis der er flere piger end drenge, så skal jeg spørge flere piger, end jeg skal spørge drenge. Hvis der er flere i alderen 22-24 år, så er det dem, jeg skal spørge flest af. Og sådan fungerer det, når man laver repræsentative udsnit. Her er der vist en anden en. En repræsentativ stikprøve er et minibillede af universet. Nogle andre kunder her. Jeg vil tage en stikprøve på 50 personer. Og her kan man så se, at udregningen af det er, at piger i alderen 6-12 år udgør 37% af min kundegruppe. Piger i alderen 13-19 år udgør 32% af min kundegruppe. Drenge i alderen 6-12 år udgør 21% af min kundegruppe. Og drenge i alderen 13-19 år udgør 10% af min målgruppe. Og derfor vil du også se, at det antal mennesker, jeg skal besvare, der skal svare på min stikprøve her, eller på min markedsanalyse, det antal ser vi her, i form af, at det selvfølgelig er flest piger i alderen 6-12 år, der skal svare, for det er dem, der er flest af. Hvordan udvælger man så sine respondenter? Nu har vi fundet ud af, at hvis den skal være repræsentativ, så er man nødt til at spørge, kigge på alder og køn, eller man er nødt til at kigge på indkomst, også hvis det har noget at sige for ens markedsanalyse. Men man har også, når man står foran kunderne, nogle muligheder. Og det er det, der hedder tilfældig udvælgelse.
Hvis jeg står nede i gågaden, og jeg skal lave en markedsanalyse, så er jeg ligeglad med, hvem der kommer gående. Jeg spørger alle. Det er tilfældig udvælgelse. Alle har samme chance for at svare. Der er ikke nogen, der forfordeles. Og man kan ikke præge svaret ved at kigge på, om man nu tror, at de er flinke eller ej. Den anden, den hedder bekvemmelighedsudvælgelsen. Og det handler netop om, at jeg kigger på de mennesker, der kommer gående i gågaden. Og jeg ved, at jeg skal have svar på noget til min forretning her, som handler om 16-25-årige piger. Og så kigger jeg på de piger, der kommer gående forbi, og ser, hende der, hun ligner en, der kunne handle i min butik. Hende spørger jeg. Men det er jo ikke sådan, jeg skal svare, fordi jeg skal spørge alle de piger i den målgruppe. Og det kunne også være, at hvis der kom en stor gruppe gående, meget, meget store, veltrænede drenge med armmuskler så store, så jeg ved ikke hvad, at jeg tænkte, dem tør jeg næsten ikke spørge. Det er også bekvemmelighed, at jeg så springer dem over. Men det er nemt at lave bekvemmelighedsudvælgelse, og det er hurtigt, og man får ofte også de svar, man ønsker. Men det er ikke brugbart. Når vi så kigger på interviewmetoder, så findes der 4 interviewmetoder. Og det er personligt interview, telefoninterview, udsendt spørgeskema og internetspørgeskema. Og dem vil jeg lige gennemgå for jer nu. Når vi kigger på interviewmetoder, så er der nogle ting, der man lige tager højde for i forhold til det. Men man er nødt til at kigge på antallet af spørgsmål. Fordi nogle af de her interviewmetoder, de er uegnet til at stille mange spørgsmål. Og man er også nødt til at kigge på, om stikprøven skal være repræsentativ. Hvis jeg sender noget ud på internettet, så ved jeg jo ikke, hvem der svarer. Og så ved jeg heller ikke, om min stikprøve er repræsentativ. Omkostninger. Det kan være frygtelig dyrt at have nogen gående ned i gågaden og samle viden ind. Så det skal man også kigge på. Og så typen af informationer. Nogle gange så er det rart, at en kunde kan uddybe svarene, så vi bedre kan tolke på dem. Så derfor er der meget stor forskel på, hvad for nogle interviewmetoder man vælger. Nu prøver vi at gennemgå dem en og en. Det personlige interview. Det personlige interview, det er jo, hvor at vi står over for hinanden, enten i gågaden, nede i butikken, eller hvor man gerne vil vise noget materiale frem. Det kan også være prøvesmagning. Det, der kan være svært, hvis jeg nu står nede i butikken og siger, har du lyst til at deltage i en undersøgelse, vi kører her i forretningen, vi vil gerne vide noget om kundeservice. Når kunden står over for dig, og du siger, jeg vil gerne vide noget om, hvad du synes om min kundeservice, så er det svært at stå og svine dem til, eller at sige noget negativt. Så derfor vil det ofte være svært at få det rigtige svar, når man står i et personligt interview om nogle ting. Men det er godt til vanskelige spørgsmål, som kræver uddybning, og det er typisk længerevarende, når det er personligt interview. Når det er personlig kontakt, så har man ofte en høj svarprocent. Folk de føler sig forpligtet til at svare, når man har fat i dem. Man kan også kontrollere, om respondenten virker ærlig. Nogle gange, hvis man sidder på internettet, så siger man klik, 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 så har jeg svaret. Men man har ikke tænkt over spørgsmålene. Her kan intervieweren vurdere, om man virker ærlig. Vanskelige spørgsmål kan uddybes og forklares og giver mere sikre svar. Og så er der mulighed for at fremvise produkter, reklamer osv. Ulemperne er, at det er dyrt at have en personlig interviewer rundt. Og det er tidskrævende, for de fleste de flygter langt væk, når de ser nogle mennesker, der vil tale med en om et eller andet. Og man kan ubevidst påvirke kunderne via sit kropssprog eller tonefald, når man stiller spørgsmålet. Ja, nu har jeg jo sådan og sådan. Så har man allerede tænkt sine egne tanker og givet det til udtryk for kunden, og man er ikke anonym. Vi fortsætter i næste YouTube-video, som er del 2.